er det åndelige oprustning. Ja, endelig er det åndelige oprustning. Jeg vågnede en tidlig morgen og følte mig helt svag i ånden. Tom for substantielle tanker og intellektuelt forkommen. Er den kommet over natten? Eller sådan lidt efterhånden? Jeg troede min svaghed den var kødelig, mens der sad den sgu i ånden. Og endelig er det åndelige oprustning. Ja, for endelig er det åndelige oprustning. Jeg tjekker mit realkreditlån og overvejer kursgevinsten. Det handler om min økonomiske formåen, så jeg bekymrer mig om renten. Men jeg burde læse Goethe, i det mindste bare forsøge det. Slut med hammerslag og bagdys, for nu skal denne virke genopbygges. Og endelig er det åndelige oprustning. Ja, for endelig er det åndelige oprustning. Over lampen jeg skal gnide på, så du vil manifesteres. Og er du ånden fra Marienborg, eller Gud, hjælp os noget værd. Jeg skuler til min reproduktion af von Hornslet og Akvion. Vores sorte læderklædte syre stol, et nærmest formfuldt dekorum. Det synes jeg selv er ret i åndet. Alligevel føler jeg mig tynget. For vil jeg dø for ånd og Dannebro, og fra badehotellet på TV2. Og endelig er det åndelige oprustning. Men for endelig er det åndelige oprustning. Tænker lidt på Royal Run, og hvor det mon rangerer på en skala fra Mathieu til Jon. Det er sgu lidt svært helt at placere. Og prøv en gang at lytte til kongen.